I woke up in the middle of the night. I wanna see you cry. Kan du acceptere mig på min private account? Private account? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Hvorfor? Jeg føler lidt, der er filter på. Sådan. Det føler jeg lidt der. I don't know. Ja, jeg kender mange, der hedder Maja. Jeg ved ikke, hvem du mener. Which language is this? Nu føler jeg ikke, der fylder på. Jeg ved, hvor du bor. Okay. Kongerslev. Ja, vi kender mig. Kongerslev. Wow. Ej, bro, kom til mine fødder. Nej. Godt, fordi jeg så lige sådan her. Det var det, der ikke også, det var med. Putter. Ej. Hej, Emma. Hvem er det? Hende, der er Albe Vinter-fan. Nå. Kender du hende? Nej, jeg ved ikke, hvem det er. Men jeg har set TikTok. Den er poppet op. Hister her. På din For You-page. Nej, vi skal ikke ind og se GF. Vi gør godt. We want to. Ej, jeg har faktisk lidt Born for Blindness, føler jeg. Kender. Okay, så er du mig i Dyrk i går. Det er også bare fint. Shit, man, så er jeg oppe og stå. Ej, skal vi se. Hvor klodser er det faktisk? Rigtig klodser. Ja. Ej, jeg håber virkelig ikke, vi skal søge om... Ej, det håber jeg heller ikke. Det gør man selv. Ej, man kunne jo også bare som... Man kunne jo også bare som... Ja. Nu tjekker vi med. Okay, Emelie. Nej, tak. Bam. Bruder, jeg kunne også tage den her på. Jeg tager bare den her på, fordi... Det er faktisk også de strømper, der passer. Hej, Joy. Jeg kunne se, du var derinde. Hej. Lægger vi. Fuck, jeg havde mit fodboldtøj. Lægger vi. Fuck, jeg ser bukkelig ud, mand. Prøv lige at se det her, jeg ligner her sådan en krave eller et eller andet. Ja, det gør det faktisk lidt. Fuck! Ja, vi er uge 14. Ej, er det ikke hende der... Jeg føler, jeg har set på TikTok før. Hende der Heavy, eller hvad hun hedder. Heavy. Heavy, er du ikke... Er det ved jeg ikke. Eller du får et eller andet konfirmation, eller føler jeg set. Hedvig Bakker. Jo, det er hende. Det kan jeg... Ja. Okay. Bam. Ja, der skete noget spændende i dag. Der er sket det, at Freja hun blev sendt på kontoret 3 gange, men det var ikke... Det var ikke, fordi hun fik. Men det var faktisk sådan lidt... Mig og Nico, vi skal... Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jo, okay. Så er det der. Så er det hende der. Jeg har ikke set, men ja. Sulen. Jeg har tøjkrig, Vicky. Jeg har fodboldtøjkrig, så det. Ja, hende Freja. Kunne det faktisk. Har du haft fodboldtøjkrig? Ja, fordi jeg har ikke noget der er godt. Ja, jeg er bare i dyr. Ja, jeg kender Amalie Dahl. Nu bliver jeg stresset. Vi har sagt ja. Det er det endnu værre. Jeg tager den sorte t-shirt. Ja, jeg var i Dyrs i går. No, we don't speak English. Eller jo, men vi kan ikke finde ud af det. Eller, ja. Du kan godt, Mickey. Det kan jeg ikke. Jo, vi er født i 2011. Ej, jeg kan ikke lide, man kan sige det der for skum. I'm fucking on wow. Jeg er nødt til at have hans Yeah. Ellers overdøver jeg ikke den her træner. I need to know. Oh, you're inside.
Se lige, hvad slæmen han skal lige. De er faktisk... Lægger vi igen? Shit. Nå ja, dig har jeg blokeret. Det er også fint. Nej, jeg hedder ikke ægte Miki. Ja, vi kender alt, hvad venter jeg. Jeg skulle spille lidt. Ej, jeg kan ikke det. Fuck, jeg ser crazy ud til vintertræning, mand. Au. I think I saw you in Dubai. Det kan godt være. Au. We speak Danish. Michaela. Var der ikke nogen, der hele tiden kaldte dig? Hvad var det nu? Michaela eller et eller andet? Uden i. Michaela. Michaela var det. Michaela. Og Birgitte kaldte mig for... Eller hvem nu det er. Der var en anden, der kaldte mig for Michaela. Michaela? Det er altså lidt langt fra hinanden. I woke up in the middle of the night. I don't wanna see it. Hallo? Ej, jeg skal lige have dem her ud. Hvorfor snakker jeg tysk? Vi snakker ikke tysk. Jo, vi gør. We speak much German. Ej, vi lægger, tror jeg faktisk. Det tror jeg også. Your hands on me, girl, come find me. Israel eller Palæstina, det ved jeg ikke. Are you in team 1 og 2? Det ved jeg ikke. Der er et hold. Ja. Nej. Ja, vi ved godt, vi lægger. Det kan vi ikke lige gøre for. Ej. Jeg vil spørge, hvordan man udtaler dit navn. Okay. Israel eller Palæstina? Fuck, laver du? Jeg på den måde, jeg af. Okay. Jeg er bare weird. Tak. Har du en kartoffel i halsen? Det? Nej. Vi er 1,60. 61, Hov, jeg er 1,63 hedder det. Hvad sker der lige nu? Hvad skal I? Vi skal til fodbold. Bam, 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 bam. Man kan se os i spejlet. Hi girl. I woke up in the middle of... I don't wanna see... Skal jeg lige outfit check? Ej, det gider jeg ikke. Ikke lige mig, det her håndholdslogo. Ja, mit det er lidt sådan emo, men ja. Det er mit faktisk også. Jeg har blå. Dem her på, fordi jeg er ikke nogen sorte. Det er Nej. Så de er på forhummel. Den her, jeg ved ikke, hvor den er fra. Det er en ski trøje, tror jeg. Jeg ved ikke. Og den her grimme en. Det er det, jeg godt vil lide. Bruger jeg vipper? Natural. Min det er bare lidt fuck lige nu, men det... jeg så lige, der var en fugl i udenfor. Og jeg vågnede en dag. Brøndby IF. Undskyld. Jeg vågnede en gang, og så var der et eller andet, der sådan røg ind på mit vindue. Så jeg gik ud og tjekke, så skulle jeg kræfte med en fugl. Der lå der noget, eller hvad? Ja, der var bare... Ej, jeg tror faktisk ikke, jeg så nogen fugl. Jeg kan faktisk ikke huske. Bare huske, jeg troede, det var en fugl. Okay, fedt for dig. Jeg tager lige den her. Det gør jeg. Nu sidder jeg her. De vipper Miki nogle gange har på, de er fra Shein. Skal jeg hente en ekstra stol, så vi sætter os derhen? Eller skal vi... Hvad er klokken egentlig? I don't know. Hun kører med et kvarter, så det vil sige, at klokken den er helt 4. Hallo. Fuck, vores den er seriøst crazy. Ej, mit hår. Ej. Jeg ved det ikke. Det er de her Nike-strømper, jeg ved det ikke.
Oh no. Ja, du så mig. Jeg synes, vores video gør ret viral. 100 likes. Tillykke. I do whatever I can do. Skal jeg lige se en crazy TikTok? Ej, det var ikke særlig god. Shit. Den er crazy. Bro stalker mig hende der. Skal I lige se Agnetes TikTok-profil, så I lige kan følge den? Er der nogen, der spørger om det her? Nej, det skal de bare. Fordi jeg har hørt på dig. Oh no. Jeg kom lige ind på vores live. Det skulle jeg ikke have gjort. Passer. Det var størst. Mit hår er ikke farvet, det er bare lige så mørkt, fordi der er jelly. Skal vi lave i Sverige? Nej, det tænker jeg ikke. Nej, det tror jeg da ikke, vi skal. Og jeg ved ikke lige, om jeg kender en, der hedder Jasmin Abdul. Abdul. Ja, min bronzer, den er simpelthen fra Milk. And if you are my little girl, I do whatever I could do. Vi går ikke i klasse sammen. Det gjorde vi. Jeg ved ikke. Jeg kender faktisk ikke en, der hedder Gry, men jeg spiller håndbold med en, der hedder Gry. Jeg kender ikke nogen, der hedder Gry. Hold kæft, de sagde hendes navn meget. Det var bare, Gry, kom her, Gry, du spiller dårligt. Kom nu for helvede. Joke. Jeg ved ikke. Jeg kender ikke nogen, der hedder Gry. Nu skriver Sofie. Hej, Sofie. Yes. Var det kvart over? Ja, det var det. Jeg har bare pillet alt min allergi. Vi spiller for Jeg skør Søften GF. Gymnastikforening. Søften GF. Er der egentlig nogle klubber, der slutter med noget andet end F? Nå jo, FCK. Keep. Okay, vi kan sætte os ned. Ja. Jeg har en stol. Ja. Det er løg. Feel. Hvorfor har vi ikke nogen snacks herhjemme? Surreal chips. Ej, vi kunne egentlig godt have taget chips hjem med mig. Ej, Vicky, nej. Jeg havde faktisk Pringles. Ej, hvor foderen. Dit børn kan ikke snart. Ja. Så kommer jeg i. Skal jeg lige have hårlager der i? Nej, for ikke. Hej, August. Nej, vi er heller ikke 12. Vil jeg så også lige sige. Vi skulle lige gøre os klar til fodbold, og vi skal stå... Kan jeg komme til Hamburg next week? No. No, but we have kørt i Hamburg. Hamburg. I den her ferie har jeg kørt i Hamburg. Har du ikke også været i Hamburg? Nej, Nå. det er Ida. Nå, du er Ida, selvfølgelig. Hej Maja. Show your eyes closer. Ja, vi er nemlig fra 2011. Vi var 2011, vi spiller 14, vi går i 7. Vi skal konfirmere os i år, så må jeg selv gætte, hvor gamle vi er. Team Fagerskov, det er godt. Nej, Kalle, du har mobbet mig. Så må man ikke. Så må Mikkel faktisk heller ikke være med. Bitch. Ej, det er ikke sådan. Ej. No. Nå, der stod Adana. Jeg var sådan her. Hello, Adana. Jeg kan ikke skrive Joshua. Det er bare heldigt. Nå, okay. Det bliver slet ikke. Okay.
Og bare skriv J plus A. Nej, bare det være med det. J plus A. J plus A. Nej. Der er lidt. Niggas. Nej. Nigga. J plus A. Joshua. Du savner en det. Nej. Ej. Nej, tak. Jo, Venstre er kæresten med Joshua. Nej, det er ikke. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Hvem er det nu, Joy? Hun også sagde, der skrev det til hende. Der var en Joshua. anden. Ja. Ej, det er virkelig, at det var sådan en skole i dag, ikke? Nej, jeg tænkte lidt over det, for ellers lidt mærke til det. Og så var det flot. Joy var ikke bare. Nå. Ja, men Joshua og, hvad var det, du sagde? J plus A? Nej. J plus A. Hvordan kommer jeg ud nu? Himmellev skole. Jeg gør det. Joshua. Ej, jeg stresser. Snap. Nej. No thanks. Shit, vi. Men det er jeg jo bare. Hvor er I henover tæt på? Altså, Agnete, hun er sådan 2 centimeter. Jeg er 1,62. Eller 3, eller sådan noget. Højere end mig. Ej. Shit in there. What the fuck? Du er så lidt underlig, Agnete. Ja, så tror jeg. Agnete? Gør det, paps. Jeg er intet energi i dag. Nej, vi er ikke gymnastiks. Jo, vi er sgu da. Jeg kan faktisk lave en salto i krabspring, synes jeg. Jeg kan hvis jeg hopper på trampolin. Ja, same. Ej, jeg kan fandme ikke ud. Jeg kan godt lave, hvad hedder sådan noget, krabspring på airtrack. Jeg kan lave en salto, hvis jeg hopper ned fra en stol op på min trampolin. Jeg er traumatiseret efter dengang, jeg skulle op og vise krabspring foran hele klassen. I bakke. Jeg er traumatiseret til idræt. Så Lasse mig sådan, Agnete, du kan godt lave krabspring, ikke? Nå. Så var jeg sådan, jo, det kan jeg godt. Otto, gider du gå ud? Go away. Jeg ved ikke hvem du er, men go away. Plus A. Nej, jeg har ikke et job. Jeg har 2. Jeg er ikke gammel. Men det er ikke et job. Er det ikke hjælpetræner, eller hvad det er? Jo, det er bare kedeligt, og så får man bare penge på det. Ej, det er faktisk ikke kedeligt, det er fint nok. Girl dinner. Hold da op. Hold da op. Shit, man. Fuck, du er Sigma, faktisk. Ikke Agnete. Agnete er ikke Sigma. Eyes close og night girl. Okay. Girl dinner. Girl, I love you. I come in. Hvem er det? Det er Filippa. No. Booty up. Booty up. Ej, Booty up. Det er faktisk rigtig sjovt. Fordi jeg hygger mig rigtig meget. Nej, jeg kender ikke dig. Shit. Shit. What the fuck? Hvorfor er det hende, der hun godt vil se mit øje? Ved I hvad? Skal Freja også til fodbold i dag? Det tror jeg. Det håber jeg. Det tror jeg. Det tror jeg. I think so. Så lige se om hun er sammen. Nej, hun er ikke snakket godt. Der har hun på mig.
Girl, Det har hun Er Signe ikke. hjemme? Din fucking loser. Nej, undskyld. Nej, Signe er sammen med Peter. Det er Signe hjemme. Nå, ja, den her. Guld er bedst. Golden. Jeg tager det bare af dernede, og så putter jeg det sådan i, hvad hedder det, min jakkelomme. Hvad? Nå, jeg har skrevet lige noget drenge eller noget. Girl, I love you more than myself. Vi har lige lavet makeup tutorial. Det er jeg faktisk, nu kan jeg lige se, hvad jeg faktisk normalt bruger. Okay, er I klar? Are you ready? Skincare for slag. Endnu mere slag. Så bruger jeg, hvad bruger jeg? Så bruger jeg Fit Me. Den er i stykker, okay. I found den er væk. Jeg tror, det er 10. Det er, jeg tror også, det er 10. Ligner ret meget den, du havde. 10 eller 9 eller 8, tror jeg ved det ikke. I have no idea. Så bruger jeg bronzer og highlighter. Og så bruger jeg den her highlighter. Ej, den her skal jeg lige på. Skal jeg gala? Desværre ikke med duft. Er det en parfume? Ja, men jeg tror, det er en, jeg nok har kommet til støj. Ej, jeg skal lige se, om hun har glemt den. Please, sig, hun har glemt den. Please. Ja, hun har glemt den. Okay. I'm happy. Må jeg godt lige låne lidt highlighter? Det er godt, det var. Det er du jo bare. Ej. Hun er easy. Den går jeg ked af. Girl, I love you more than myself. You should know why. Wow, jeg kan bare ikke ramme det. Jeg har min Fit Me concealer i nummer 10 og nummer 40. Jeg er træt. Nej, no way, Inge. Ej, jeg gør det her. Kan du slå din næsebord? Hvad? Ej, I ser sikkert sådan her. Hej, Lucia. Min søster, hun sidder altid og gør det. Det stresser mig. Nå, er det Ja, det kan jeg godt. det kunne jeg ikke gøre. Ja, Miki. Hvad? Hvordan går det med Carlo? Det går da fint. Girl, I love you. Me too. Det er det altså den bedste mascara, jeg skal hele tiden i. Må jeg ikke gå bagefter? Du låner bare. Altså, jeg bruger den der, og så bruger jeg Sky High, og så bruger jeg teleskopik, men jeg har virkelig dårlig vippedag i dag, så det er ikke så godt. Bruger du alle? Ja. Shit, man. Jeg kan ikke holde ud af med mascara på. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes altid bare, det går galt. Må jeg låne vipbukkeren efter dig? After you, bitch. Så lige hvem der snappede dig. Yeah, I see it. I see you in the city. Jeg vil gerne have øjenbryn lidt nedad. Wow! Øjenbryn lidt nedad. Hvad mener du? Jamen sådan, at det ikke hedder sådan. Slickback. No, slickback. What I say? Single, ja tak. Slickback, no, nigga. I'm a bill. Nej, hvad ser jeg bare små ud. En mascara, Der er noget mascara efter you. After yours. Nej. Nå, det er min mascara ellers. Nej. Hello, Nana. Girl, det er Ej, det er har du vatpinden? nej. Jeg har kun været rundeller. Men det kan ikke lige låne en vatrundel. Jo. Og vi kan fjerne. Tak, Agnete. So little bit. Jeg kan ikke tage hendes business. No, I'm a bill. Nothing stick back.
shine bright like a diamond. Ej, jeg kan faktisk meget. Bro, jeg så ikke kørt nu. Jo. Jeg så kørt for 1 minut siden. If she had overholdt det timeplan. Det tror jeg, hun har. Hun har altid de bedste tidsfornemmelse. Nu gør jeg sådan her. What I say, slick. Are you soon done? Ja, undskyld. Det har bare rigtig lang tid at lægge mascara. Jeg tror, det er sådan det der tager man længst tid på. Undskyld. Lækker. Ej, det er fint. Jeg tager det lige op med make-up-fjerneren. Bagefter. Hvis du er en takker, vil jeg stikke den. Okay. Shit. Nah. Milkshake brings all the boys to the yard. Damn right, it's better than yours. Oh. Ej, jeg kan ikke Girl dinner. Girl dinner. Ej, du kan ikke have chips. Jeg er ked af det. Fordi jeg ikke har chips. Næste gang vi er sammen, så skal vi bare ud og spille chips. Ja. Og jeg med skav. Girl dinner. Men jeg kan ikke få det. Ja, hun har. Jeg spiser rigtig meget, så jeg tror ikke lige, jeg skal lave en all you eat in a day. Har du skraldespand? Ja. Det er her. Det er godt. Det er godt. Det er godt, det der. Girl dinner. Der er en, der bliver med at sige, at jeg skal sætte mit øje op til kameraet. Take my name, take my name. Shit, what the fuck? Nej, det er faktisk klamt lige nu. Skal vi klokken 20 inden det der live? Hvad så? Og nu kan du få 100 gram for 2 kroner. Wow! Men det er Tyskland, tror jeg. Ja. Anticipation, like, Hvem er det her, det er? Nej, jeg troede, det var Rebecca på grund af det. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg lige likede den så. Så Nej, den er ikke på til 42 sekunder, synes jeg. det er fint. Hej Mila. Er du med? Det ved jeg ikke. Ja. Det var også bare Jeg kender ham ikke. Kan vi tage der? Jeg så her nu. Hold da op. Nej, så. Nå, hej alle sammen. Vi skal til at til fodbold. Hej. Girl dinner. Ja, hej.